Velkommen til Us Bros, og her er endnu en video med Masters of the Universe. I dag skal vi kigge på Horde Trooperen, som er blandt nok en af de mest ikoniske Masters of the Universe-figurer. Oprindeligt kom Horde Trooperen fra She-Ra-universet, men i 80'erne der var de onde Horde Troopere, de var altså sat sammen med Masters of the Universe, så det var primært fokuseret på de drenge samlere på det tidspunkt. Hvorimod at She-Ra-figurerne, hvor at Hordtrooperen oprindeligt kom fra, jamen der var She-Ra-figurerne, de var baseret på pigerne dengang, så de var mere dukkelignende figurer. Så oftest når man så de her gamle Masters of the Universe reklamer, jamen så var Hordak og hans Army og Horde Trooperen, jamen så de vist sammen med Masters of the Universe-figuren. De viste så senere hen, at man fandt ud af, at der var altså et kæmpestort samler blandt alle pigerne også. Så det her med at dele op i drenge- og pigelegetøj, det var ikke nødvendigt, fordi der var mindst lige så mange kvindelige samler, som der var mandlige. Men nok om det. Horde Trooperen her, den er 100% komplet, den der står foran jer her. Den kommer med den ikoniske røde stav. Dengang var der ikke så meget udstyr, der kom med til den her figur. Det gør den ret simpel, og det gør, at den er rigtig fed og armybilde. Det, som man ofte så i de her gamle She-Ra-tegnefilm, det var, at der altid var mere end bare én af de her Horde Troopere. Jamen, der var en hel her, når enten She-Ra eller hvis at He-Man havde en form for crossover med i serien, jamen så kæmpede de side om side mod de her Horde Trooper. Der er også en grund til, at de her Horde Trooper, de er enormt populære i dag. Jamen, det er simpelthen fordi, at man armebilder dem. Det er for at få den her følelse af, ligesom i tegnefilmen dengang, at man skulle have flere på én gang. Flere til at stå og kæmpe mod She-Ra og He-Man. Og selvfølgelig alle deres Masters of the Universe venner. Det fede ved den her figur, det er, at den har den action feature, at når man trykker den på brystkassen, så åbner den op for dens armor. Og på den måde har man egentlig nedkæmpet figuren. Så når man rammer midt på med en anden figur, så vil den i princippet gå i stykker, og så vil den være nedkæmpet. Det var den klassiske feature fra de her Horde Trooper. Det, der er ulempen ved mange af de her Horde Troopere, det er, at deres ben er meget tæt samlet i forhold til Masters of the Universe-figurerne. Jamen, så havde de altså en meget bredere benstand, så derfor så står de meget bedre i dag. De fleste af de her Masters of the Universe, der er elastikken, den bliver mørnet herinde omkring hofteleddet, jamen, så er det altså svært for dem at så til at stå. Og det gælder specielt de her Horde Troopere. Den, jeg har her, den står faktisk rimelig godt, har et godt spænd i elastikken, så den er ret nem at få til at stå. Men man kan sagtens finde mange af dem, hvor at de har rigtig svært ved at stå. Når man så har mange af dem til at stå sammen, jamen, så kan de selvfølgelig støtte op af hinanden, så det gør, at man stadigvæk får den her army building effekt. Horde Trooper figuren, den er ret simpel lavet. Jamen, den har altså den her den meget overdækkende grå farve. Den har det sort her ved dens ledning lignende dele her ved armen og benet. Den har sorte hænder, sorte fødder, en guld spænde, den ikoniske røde flagmus her på brystkassen og Hordaks logo her, da det er hans soldater. Den røde stav, som matcher med flagmusen, og ellers har den dens, hvis vi åbner op for den her, så kan man se, at den har dens gule robotøjne her. Og ellers så er den rød indeni. Så den er meget simpel i forhold til farvevalg. Jamen det er grå, sort, rød, lille smule gul, guld. Når man åbner op for den her indeni, så er den altså fuld af detaljer. Så når man ser den her udefra, så ser den ret simpel ud. Det er ikke fordi, der er så mange detaljer igen. Den har selvfølgelig lige nogle streger her
rundt omkring. Den her Hawk Trooper, den har også, når man kigger hernede i bunden på den, så kan man se den her runde cirkel her, hvor der ligesom er lavet en lille form for møtrik på den, så det ligner, at den er samlet sammen som sådan en robot. Prøv at dreje den her en gang. Det samme har den selvfølgelig over på den anden side. En lille ledning hernede. Når man kommer herom på ryggen, så kan man se, der er noget ledninger, noget forskellige panelknap, der nærmest ligner, at man kan åbne op her bagpå, og så kan man altså gå ind og reparere eller tilkoble noget andet til robotten eller lignende, eller hvad der nu har været meningen dengang. Ellers så er der faktisk ikke så mange detaljer på den, udover de her små ledninger, der er rundt omkring, de små streger her, straps osv. Men når man så åbner op for den her indeni, så er det altså virkelig detaljeret. Vi kan prøve at vende den her med frontpanelet her, der kan man virkelig se, at der er altså gjort noget ud af detaljerne. Der er en masse forskellige ledninger her, ledninger der kører op og ned her, nærmest et form for panel, så hvis man skulle ind og indstille noget på Hawk Trooper robotten, eller hvad det nu er. Der står også teksten herinde i, Mattel Inc. 1985, Malaysia. Hernede i bunden, hvis vi vender den om, så kan man bedre se. Der er den altså også spækket med detaljer. Igen, Mattel Inc. 1985, Malaysia. Der er nærmest nogle form for panelknapper lignende med noget trykledning. Flere knapper, der er udformet her. Ledningknapper. Og flere forskellige mekanismer, der er skulle bruges til den her Hawk Trooper robot. Så det synes jeg, det er rigtig fedt, at en meget simpel figur, jamen der har de altså puttet en masse detaljer ind i, så det gør bare, at den er endnu federe, når det er, at den ligesom springer i stykker, og man kan se alle delene, de nærmest kommer frem, når det er, at den går i stykker fra hinanden. Hvis vi tager et kig på staven, så er de her figurer her, de er udstyret til figurerne, jamen de er oftest hele farvet. Det er kun en farve, der er brugt. Det har højst sandsynligt været for at spare på produktionen, og så har man valgt at så støbe det hele i en farve. Men til gengæld er detaljerne på de her, de er voldsomt fede. Hawk Trooper staven her er formet som en drage. Når man kigger på den. Det kan også være, at det skal forestille en form for drage, flagmus. Det kunne meget godt give mening i forhold til, at hårdt logoet, det er jo en flagmus, og så giver det god mening, at det her det skulle være en flagmus-lignende stav. Ellers er der selvfølgelig pigger her på staven, som jeg kan forestille mig, når man slår med, jamen, så vil det jo selvfølgelig være en ekstra for at give skade, eller så vingerne her kunne nok også give en god form for skade. Håndtaget, som Hawk Trooperen holder fat i. Altså er der altså bare formet de forskellige form for greb hernede i bunden. Også lidt form for mekanisme her, hvis man kigger tæt på. Jamen der er nogle forskellige små trykknapper og så videre lignende på. Det kunne jo eventuelt være, at man kunne lege, at der kunne komme stød i den her, så hvis Hawk Trooperen trykkede, jamen så kommer der altså stød i staven her, når den skal bruge den som våben. I skal jo selvfølgelig ikke snydes, så der vil jo komme en slimet video her med Hawk Trooperen. Sådan er det, når det er det her Ooze Bros. Jeg er helt fantastisk fan af slim, så derfor skal alle figurerne lige have en omgang. Hawk Trooperen skal selvfølgelig lige have en omgang slim, så det skal jo ikke snydes for. Så læn jeg godt tilbage og se, hvordan slimet løber ned af den. Det her er altså med 20 gange speed af, hvordan slimet det løber. Så læn tilbage og nyd øjeblikket.